Tre kansoner af Valdemar Rørdam. Nummer 1 Højt klinger, hvorop Vi hører sneen knirke. Skimmelen er kået, den bruster og den sparker. Mens varm, hvor ånde vælder af tindre hvide marker, glider vi under borge birke. spirke. Lidt skarp er luften. Vinterdagen heller. Dog ser vi ind på sneen de skarpe skygger blående. End står den spæde måne kun som en sky for enden af alene. Og der er mølledam, hvor strømmen aldrig fryser. Et frossent vandfald over hjulet hænger. Her har vi vandret sammen. Vi taler ikke længere, men lykkeligt to mørke øjne lyser. Så kommer skoven over bakkekammen med rim på alle kviste. De hvide veje glider omkring til alle sider, som om de hver sin lille lønd omviste. De mundre bjælder klinger, vi hører sneen knirke, men alle lyde skjuler sig i skoven. Kun store fuglevinger susende bort for oven, den hvide skovs velvede tavse kirke. Lyt, lille du, mens klokketoner svinger sig bort igennem lunden. For natten vil vi bede. Nu søger sol sin rede. Nu er den klare vinterdag udrunden. På vesterhimmelens bue mægtig en ild sig rejser. Rød som rubin den over sneen flammer. Imod den røde lue med stive sorte stammer. Hist over højene en grænskov knejser. Nu toder ulerne, og reven glammer, men stjerne lille hos stjerne går ud af himmeltågen og tindrer længselen vågen mod det uendelige alt for fjerne.